skifter køn. Jeg kan ikke overskue at skifte sengetøj, og de skifter køn. Det er, når man ikke spiser kød eller drikker alkohol. Det kan vi ikke kapere ordentligt. Hvad? Du drikker ikke alkohol? Hvordan bliver du så fuld? Fuck, hvor lang tid er han på? Hvad fanden er de ved at købe billet til? Hvad skal der ske? Han tog pæl om der. Jeg tror, vi kigger over på USA som sådan en mongol, der render rundt ud i skolegården. I'm so great! Ja, det er fint. Du fortsætter bare, du. En tyk mand i på speedos, ikke? Se, der griner de allerede. Der er ikke nogen, der kæmper for den tykke mand på samme måde. Det er der ingen, der gør.